Og festens special gæst var ham her, Jodlekjeld. Inden du rytmeboks, kom så. Ej, din stemme kan lov til at gå igen. Du skal øve. Bjergenes pakke på den tår, vi danser i solen. Kom så, dans på brystet, en valseblå pagt. Begge arme. Har du dårlig smag? Nej, det mener jeg ikke. Jeg mener, det virker underholdende. Hvad siger du til, at folk de griner af dig? De tror ikke, det er seriøst. Og det sagde jeg blandt andet til Richard Ravnvald i dag, at jeg vil til at lave noget. Jeg vil til at gå til sangteknik. This time vi starter med hun med Marianne. Kan du synge? Jeg forsøger på det. En sangpædagog har fundet ud af, jeg kan godt synge. Så jeg forsøger på det. Hvordan synes du selv, det lyder? Det lyder sjovt. Specielt. Hvad kan du godt lide at synge om, Kjeld? Alt muligt. Så er der Ingebands nummer. Får jeg med på træerne også. Så er der ligesom Ella Bjørn og okay. Så er stilart også. Så er der danstop og sådan noget der. Og så er der country og alt muligt. Tyroler. Mener du selv, at du er en seriøs kunstner? Ja, det gør jeg. Jeg har faktisk ikke andet at lave for øjeblikket. Der er ikke andet at give sig til. Hvad har du lavet før? Jeg er ansat nede ved havnen. Og med at gå og feje, og jeg har været ansat på slagteri og alt muligt. Så jeg tror, jeg har slået mig fast fremover, tror jeg. Altså indtil videre. Kom nu derude! Giv mig en hånd! Kom nu!